Screencast-O-Matic er et program, hvor du kan filme, hvad du foretager dig på skærmen, imens du gør det, så dine elever kan følge med. Screencast-O-Matic hentes via din webbrowser, hvor du går ind på hjemmesiden screencast-o-matic.com. Inde på denne her side kan du enten optage direkte, eller du kan vælge at hente den gratis version, som du kan bruge direkte fra din computer, uden nødvendigvis at være online. Herinde på Screencast-O-Matic hjemmeside ligger der også en video, der viser noget om det mest simple brug af Screencast-O-Matic. Fordelen ved Screencast-O-Matic er, at du kan foretage dig nogle forskellige øvelser i forskellige programmer, som dine elever kan følge med i, mens du gør det. Ønsker du eksempelvis, at de på forhånd har et kendskab til GeoGebra, kan du vise, at du åbner det, og du kan hermed bruge GeoGebra på forhånd og forklare eksempelvis, hvordan eleverne går ind og laver en vinkelhalveringslinje. Fordelen ved det her er, at du dermed på forhånd kan have sat dine elever ind i, hvilke tekniske færdigheder de skal besidde, inden undervisningen går i gang. På den måde sparer man masser af tid og har ikke behov for samme mængde af tavleundervisning i selve undervisningssituationen. Det undlader vi at gemme. Screencast-O-Matic kan bruges uanset hvilket program du vælger at arbejde med. Der er også en funktion i Screencast-O-Matic, hvor du kan filme dig selv, hvis du ønsker, at dit lille hoved skal være med oppe i hjørnet. Men det vises alt sammen inde på den video, der findes på screencast-o-matic.com.